og velkommen til Sanne Ville Families, Sannes hyggehjørne. Nå, så blev det torsdag i dag, og vi skal ikke glemme hyggen. Vi skal lige vende kalenderen. Så blev det torsdag den 10. oktober. Og i morgen er det fredag, og så har vores døtre sommerferie. Nej, efterårsferie selvfølgelig. Og det bliver bare så fantastisk at have en uge med dem hjemme og skulle opleve en masse ting med dem. Så sidste skoledag i morgen, og så har vi alle sammen efterårsferie. Og jeg tænder ikke nogen lys i dag, fordi det er først sådan, at jeg er på vej ud af døren lige om lidt. Så skal jeg lige i Jyllingecenter en tur. Jeg skal en tur i Lidl, hvor jeg skal handle lidt ind. Jeg har faktisk et dårligt samvittighed, fordi jeg bare har småsov hele dagen i dag, og min mand har stort set lavet det hele, så nu tør jeg mig sammen. Og så handler jeg ind, og så laver jeg aftensmad til ham. Min mand er så dejlig. Han forkæler mig rigtig meget, og her ved tiden, hvor jeg ikke sover så godt om natten med armen, så er han rigtig sød at køre børn i skolen om morgenen. Jeg gør så det, jeg smører madpakken om aftenen, lægger tøjet frem hver aften til dem, og så kører han dem i skole. Så på den måde hjælper vi også hinanden lidt. Men bare det der med at få lov at sove længe, det betyder rigtig meget for mig, især når jeg ikke sover så godt om natten. Jeg har endnu ikke fået svar på røntgenbillederne til jer, der følger med i mine skulderproblemer. Men jeg skal nok fortælle jer, om jeg skal opereres i skulderen, eller hvad jeg skal, når lægen skriver svaret på røntgenbillederne. Men solen skinner, og det er sådan en smuk dag i dag, prøv at se. Og nu er min mand gjort så meget i dag. Kommer med kaffe, været nede hen rundstykker, og ja, jeg vågnede faktisk, da klokken var 5 et eller andet på uret, og så kunne jeg ikke rigtig sove igen. Men min mand stod så op der ved 6:30-7-tiden med pigerne og fulgte med skole, og jeg så sådan noget bagdysten imens og håbede på, at smerterne i min skulder forsvandt, så jeg kunne sove lidt videre. Og så købte min mand rundstykker med hjem og te, Birgit, selvom det ikke lige er det sundeste, så smagte det fantastisk. Så vi havde sådan lidt hyggemorgen, hvor vi så vores yndlingsafsnit. Den hedder Modern Family, hvis I ikke følger med i den tv-serie på Netflix, tror jeg det hedder. Hedder det ikke Netflix, Thomas? Den her Modern Family, den er så sjov, og den er i rigtig mange afsnit. Jeg tror, der er 10. Hedder det ikke afsnit, Thomas? 24 i hver sæson. Og 24 i hver sæson, så det er en rigtig, rigtig lang serie, sjov at følge med. Der er rigtig meget humor i den. Og vi hygger os rigtig meget med at se et afsnit en gang imellem. Vi skal glemme hyggen, jeg tager lige en tår med kaffe. Håber også, at I sidder med jeres te. Nej, så I kan godt høre, at jeg er blevet rigtig forkælet, og jeg har faktisk først lige fået børstet tænder og få lagt make-up'en og lige ordnet mig lidt. Og hvad er klokken? 13:15. Den er faktisk 12:15 om eftermiddagen, men det er meget sjældent, det sker, at jeg kommer så sent op. Altså, det kan godt være, at jeg så kan sove til klokken 11 nogle gange, når jeg ikke sover om natten med skuldre, men ikke så sent, så det er nærmest eftermiddag. Det hører til sjældenhederne, vil jeg dog sige, men sådan er det i dag. Og så er det jo bare heldig, at jeg arbejder hjemmefra som YouTuber og blogger, og jeg også har en mand, som arbejder hjemmefra som læge, så vi kan hjælpe hinanden. Så det er jo fantastisk. Lige om lidt kommer vores rengøringskone, Søde Nada. Så Thomas er så hjemme, når hun kommer, fordi jeg kører så ud og handler ind til aftensmad. Jeg tænker lidt på, at vi skal lave madpandekager i dag, fordi Malle elsker madpandekager, og det er også lidt sundt. Ja, jeg tænker, at madpandekager er sådan noget guacamole til, og sådan noget, det vil være rigtig lækkert. Så ja, og så tænker jeg stadigvæk på at finde på noget her den 5. december. 5. december, altså 5. Og Thomas og jeg har 10 års bryllupsdag. Vi skulle rigtig have været til Hawaii, men jeg har jo fået flyskræk, så der er ikke nogen, der lige får mig op i en flyvemaskine her. Lige forløb efter, jeg har haft astmaanfald i sommerferien og sådan noget, så har jeg fået lidt klaustrofobi. Og jeg har bare fået et eller andet med fly. Jeg kunne huske, at vi skulle hjem fra London i sommerferien, og sagde, hvis jeg overlever den flytur, skal jeg gå op i fly forløbet. Og det føler jeg stadigvæk ikke helt, jeg er parat til. Så jeg føler jo lidt, jeg er nødt til at finde på noget rigtig godt andet her på vores 10-års bryllupsdag for Thomas' skyld og vores pigers skyld. I hvert fald Amalie og Sofia. At vi fire så tager et eller andet sted hen, hvor man kan køre bil. Jeg skal lige finde ud af, hvad det skal være. Det skal være et eller andet helt specielt, hvor vi kan fejre vores 10-års bryllupsdag.
Det skal nok ikke være noget stort, som vi først havde tænkt på, jo. Men vi har haft mange tanker op at vinde. Vi har også tænkt på at invitere hele familien på et slot med overnatning. Men det vil så gå lidt væk fra igen. Så havde vi tænkt på Hawaii, hvor det bare var mig, Thomas og Sofia. Men da jeg så ikke kan lide at flyve, var vi også gået væk fra det igen. Og nu står vi sådan lidt, hvor jeg tænker på noget helt andet. Det er et eller andet, der kørte rigtig hyggeligt sted hen. Bare mig, Thomas og Sofia fejrer det sammen os fire. På en lækker restaurant, og selvfølgelig et eller andet. Men vi må se, hvad det ender med. Nu vil jeg i hvert fald kunne handle. Også inden mine børn kommer hjem. Det er jo eftermiddag. Så bare følg med på videoen. Ja, jeg nåede så ikke længere end herovre i min nye lænestol. Jeg er ikke nået at shoppe endnu. Men nu er klokken snart 1:30, altså 13:30. Men jeg kører lige om lidt. Det er fordi min mand lige har lavet frokostsmoothies til os. Og den er så fin at se på. Den skal I lige se. Og så kører jeg. Jeg har drukket den. Nå, skat, du synes lige, vi skulle have en frokostsmoothie, inden jeg kørte til Little. Ja, det kunne jeg da lige nå at lave. Ja. Ja, du så skat. Ej, hvor ser de fine ud. Ja. Hvad er der i frokostsmoothien? Jamen, der er, som der plejer at være, banan og spinat og avocado. Og så er der et lille blad basilikum, fordi det synes jeg bare pyntet. Ja, om det er da så flot. Ej, det skal jeg altså lige have billedet til min Instagram. Det er nødt til. Og så kan vi drikke den. Så flytter jeg den der. Ja. Skal du smage fast? Mm. Ej, den er så god. Er den? Ja, det synes jeg. Og der er avocado og salat. Ja, den er rigtig frisk. Jeg har aldrig troet, jeg ville kunne lide grøntsagssmoothies. Ja, det er avocado, spinat og banan. Men den altså, er rigtig banan, god. Banan, det er nærmest grundingrediensen til alle de smoothies, vi laver. Så jeg skal bare sørge for, at der altid er skyr og banan hjemme? Ja, der er jo ikke skyr i denne her, men det er der i vores morgen. Smoothie, ikke? Den er ja, frugt, ja. Frugt, ikke? Det er rigtigt. Ja, jeg synes, den er god. Ej, jeg glæder mig til at smage den. Den er også rigtig flot i farven. Hold da op. Ja, det er det. Det er en flot grøn farve. Ja. Så skal jeg da lige smage den smoothie. Ej, jeg vil helt ud over mig selv. Åh, ikke ud af den nye stol. Nej, og mit pandehår. Og... Nå, hvad synes du? Fantastisk. Det var godt. Jeg er helt vild med smagen. Og som sagt kommer det meget bag på mig, fordi jeg var lidt skeptisk, da Thomas på et tidspunkt begyndte at snakke om grøntsagssmoothie, fordi... Jeg tænkte, det smager nok som sådan noget baby-grøntsagsmos, som babyer får, men det smager rigtig, rigtig godt. Det kan helt klart anbefales. Mm-hmm. Så nu vil jeg lige nyde den her smoothie med min dejlige mand, og så skal jeg nok gøre lidt for dig i dag, skal jeg. Nu skal jeg handle bagefter, ja, og så laver jeg aftensmad. Ja, jeg hørte godt, hvad den ja, stod på. Ja, ja, ja. Det er kun være dig, der forkælder mig. Jeg skal også forkælde dig. Og pigerne. Mm-hmm. Så nu nyder vi lige vores smoothies, og så kører jeg til Little. Så er jeg endelig på vej i Little, og ja, vejret er bare så skønt i dag. I love it, når solen skinner, og ja, bladene er så flotte brune nu, så det er dejligt. Jeg tænker allerede på at købe noget fredagsslik til pigerne til morgen. De her koster kun 5 kroner herinde, det er altså billigt. Og prøv lige at se for guldbar. 4 kroner. Så kunne Malle og Fie også godt få sådan en til fredagsslik i morgen. Så kan man bare gemme det. Det er altså godt nok billigt. Nå, men vi skal jo også have noget fredagsslik. Mig og Thomas her, det er godt nok lang tid siden jeg smagte marcipanbrød. Jeg tror, vi skal gemme sådan et til os til i morgen. Der kommer vi med dans. Og så skal jeg altså have noget Cola Zero hjemme. Der er 2 liter af dem her, så det er fint. Nå, nu kan I lige se, hvor meget jeg nu har fået handlet ind. Nu bliver der lidt mere sundt sat i vognen. Der er bananer til smoothie, og der er æbler, og mango til smoothie, og gulerødder til Malafir, når de kommer hjem fra skole. Og så en masse brød. Det manglede vi. Og så skal jeg også købe kartofler og persille, for Simone kommer på lørdag. Og der er lovet hende, at vi skal have stegt flask. Så sådan her ser det ud indtil nu. Og jeg skal jo lave madpandekær til aften, så jeg tror lige, at jeg skal have noget kylling og nogle madpandekær. Tomater og salat har jeg, og jeg gør det. Står jeg lige her ved madpandekærne, og jeg tænker, at vi også kan blande det i noget oksekød. Sådan noget smagsnød her. Så køber jeg altså også noget knækbrød og noget riskiks til pigernes madpakke. Det er også meget godt.
Madpandekager, de er her. Der skal nok helst være nogle grove madpandekager. De mætter nok. De mætter nok lidt mere sådan lidt grove nogen. Står dato på. De kan holde så lang tid nu. Dem tager vi. Så skal vi også have noget tacosauce. Vi skal have noget medium. Det skal ikke være alt for stærkt. Det er sikkert pigerne altså ikke lide det. Nå, nu skal I se, så nåede jeg at købe stegeflæsk til Simone, min datter Simone kommer på lørdag. Og noget makrel pålæg til pigernes madpakker og spejepølse og leverpostej. Og noget kylling ud, man også kan bruge til madpandekerne. Så nu er der snart fyldt rigtig godt op i vognen. Og det sidste Thomas sagde var, lad være at købe for meget, så du ikke selv kan bære det med dine skuldre. Så er det jo godt, jeg har taget en vogn. Jeg tror altså også, at jeg skal have en kærgården. Det er altså også billigt 15 kroner. Jeg tror endda, det er en af de helt store kærgården. Det er det også. Super! Så ser jeg lige på blomster her til slut. Nej, jeg føler ikke lige, der er nogen, jeg lige har lyst til at købe. Men jeg har vist også købt rigeligt. Der er dessert til Simone kommer på lørdag. Og der er vist nok til, vi lige kan klare sig af weekenden. Så nu vil jeg gå op til kassen og køre hjem til Thomas. Se nu bare her, en smuk dag. Prøv at se træerne, hvor smukke det er. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men der er bare så smukt her ved Jyllingecenteret i dag. Og ved I hvad? Med alt det, jeg har købt, har jeg faktisk glemt, at jeg ikke kan åbne bagagerummet. Så jeg må prøve at læse det på bagsædet. Det er ikke så godt. Nå, det lykkedes at få alle varerne ind, og nu man ikke kan åbne bagageklappen. Så nu vil jeg egentlig køre hjem og hygge. Inden pigerne kommer hjem. Selvfølgelig skal jeg også hygge med pigerne, når de kommer hjem. Men jeg tror lige, jeg skal hjem og lige lave noget praktisk, inden de kommer hjem. Så jeg håber, I får en rigtig dejlig dag. Og jeg håber, jeg kunne inspirere jer lidt. Måske også til at lave madpandekager. Eller stegeflæsk. Selvom stegeflæsk er jo ikke det sundeste. Men det smager altså fantastisk. Men det skal vi som sagt først have på lørdag. Hvor vores datter Simone kommer. Og så skal vi have is til desserten med vafler. Og i dag står den bare på madpandekær. Men det er også hyggeligt. Så og jeg ved, vores to døtre, Maja og Sofia, bliver så glade, når vi skal have madpandekær. Så nu vil jeg køre hjem til Thomas, og så vil han hente børn. Og så kan det være, at jeg laver en video på den anden kanal, så han er ville Family, vores familiekanal. Så hvis I skal se mere i dag, så skal I ind på min Instagram. Jeg hedder Sanne Ville Family officielt på Instagram, og der sætter jeg altid noget op hver dag. Og ellers så skal I ind på familiekanalen Sanne Ville Family, hvis I skal se en video. Der plejer jeg også at lave en om dagen, men tusind tak, fordi I så med, og vi ses, når vi ses.